Ja. Det her interview, det er, hvordan de unge socialliv det påvirkes af deres alkoholforbrug. Så til at starte med, så vil jeg gerne spørge, hvad I hedder. Rolf. Rollo. Og hvor bor I henne af? Klampenborg. Det ved jeg sgu ikke. Hvor Rollo er. Han var bor til der. Og hvor gamle er I sådan? 19. Er du hvilken? 17. Og hvad laver I så? Altså, hvad er I i gang med? Uddannelse? Arbejde? Hvad laver I? Vi studerer på HTX. Det er det. Okay. Ved I, hvad alkohol er? Sådan. Der er jo lige en sag. Og hvad? hvad er alkohol så? Altså, hvad ved I om alkohol? Ja, det er sjovt. Lige præcis, det ødelægger cellemembranerne. Cellemembranerne? Det er fordi, det er fedt, ikke også? Ja. Så noget burde det bare fedt. Det er simpelthen dumt. Drikker I selv? Nej, det er ikke noget. Det er det, minder om. Altså, okay. Hvad drikker I så, når I... Mokai? Går I så i byen, eller er det privatfest, eller... Vi sætter det ikke hjemme og drikker. Sådan blandet. Når I så går i byen, nu er du så ikke gammel nok, men... men når du så går i byen, hvor er det så henne? Det er Rolf. Ja, sagde også Rolf. Jeg sagde Rolf. Rolf, hvor går du så i byen henne? Jamen, det er sådan lidt forskelligt. Altså, vi tager på nogle forskellige barer rundt omkring i byen. Ja. Det er ikke nogen bestemt sted, men mest på det her måske. Ja. Hvad er jeres motivation for at drikke alkohol? Altså... Godt socialt liv. Nogle nye mennesker. Måske åbne over, eller nogle nye mennesker. Så det er ikke... Jeres motivation, det kunne ikke være at tage i byen, for eksempel, fordi der er en... Jeg ved ikke... J-dag, for eksempel, ja. Altid. Hele tiden. Bortset fra, jeg er gammel og J-dag, det er dejligt. Det er dejligt. Altid. Og det er også, I kunne også finde på at tage i byen og fejre en fødselsdag, i stedet for at holde det hjemme i jeres egen stue, eller... Ja. Det er ikke den andre pris. Synes I selv, I ændrer personlighed, når I indtager alkohol? Ja. Kan det godt svare, ikke? Ja, jeg synes... Kun tilpas mig. Jeg synes, det er det der godt for at indtage alkohol, at man får en god, men det bliver festagtigt. Man misser hæmningerne. Man misser hæmningerne, lige præcis. Så du sagde tilpas meget, vil du synes du selv, du ændrer personlighed? Midt i virkeligheden. Og hvad med... Ja, jeg synes du synes også selv, du ændrer din personlighed? Føler jeg, at der er en sammenhæng mellem den mængde alkohol, I indtager, og hvordan I sådan ligesom åbner op for nye ting? Ja. Så jo mere alkohol, jo mere åben bliver man over for... Jo mindre handlinger er der. Jo mere får lyst til dans. Jo mindre hjerne er der. Nu fik det mig korrekt. Okay. Har I udviklet jeres vennekreds, eller fået flere venner, efter I har været i byen, eller nye venner? Ja, jeg synes at vennekredsen bliver større, og man møder nye mennesker, og kommer i nye grupper og sådan noget. Det er sgu ikke. Det kan man blive pustet. Jamen, det var sådan set, hvad jeg havde at spørge jer om, så tak fordi I gad deltage.